Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Rieger. Her er vi fat i en rigtig lækker Rieger sandal, der er bare lige til at stikke i. Den er lavet i sort imiteret skind, og så er den ret fin med detaljerne heroppe bag med sølvspinderne. Den kan justeres her hen over fremmen, hvis man enten har en smallere eller en bredere fod. Alt indvendigt her er lavet mikrofiber, så nemt lige at vaske ren og dejlig for foden at have bare tæer i. Sålerne her er selvfølgelig lige løftet lidt i hælen, så den ikke er helt flad, og så er de stødeabsorberende hele vejen hen og bløde og fleksible at have på. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.